Så er der en lille smule dejlig strandkål her i et lille bitte stadie. Det skal blive lidt større, før man kan spise det, men den flot, flot farve, det har. Så vil jeg vise dig et andet stadie. Så vil jeg lige gå en lille smule herover på stranden. Og vise strandkålen i et lidt større stadie her. Prøv at se nogle rigtig små lækre skud, der er her. Til salater, til sultning, til stik, til fisk. Til alle lækre retter, der kan lide kålskud, så her er der strandkål. Helt fantastisk. Men jeg har et lille spot med, I skal se. Nu går vi lidt videre her på stranden. Nå ja, der er lidt strandbidder også. Så går vi lidt videre her over stranden. Så skal I se. Så er strandkålen blevet lidt større, så den skal have lidt mere tilberedning. Så det er rigtig lækkert. Man kan sagtens spise det her strandkålskud, men det kan bare have længere tilberedning. Så. Så det var bare en lille smule om dejlige strandkål i tre stadier.